Hvad har du lukket os ud på den her weekend? Vi havde jo ikke noget, vi skulle i dag. Så jeg synes, at vi skulle cykle fra Kolding til Esbjerg. Mere der er 76 km. Ja. Og vi startede ud med bjergetapperne. så vi har lige cyklet ved, jeg ved ikke hvor meget, 8 km nu. 6,5? 6,5, ja. Op ad bakke, mere eller mindre. Der var lige 100 meter nedad på et tidspunkt, hvor det gik lidt stærkt. Men så har det simpelthen været op af 10 km i timen, så vi er hjemme om 4 timer, hvis det holder. Det er rigtig fedt. Vi har skidt træningen for det. Når man cyklerne, er de tip-top, Dan? Det er lidt i tvivl om jeg synes, de er. Jeg tror nok, Ole Andersen har kunne have gjort det lidt bedre. Jeg kunne også godt have tænkt mig en lidt anden cykel, faktisk. Men det er jo ikke nogen, der siger, at vi skal gøre det på tid. ...4 timer og 15 minutter, 75,8 km. Fantastisk. Det var skønt. Nu skal jeg have et bad, og så vil jeg ønske, at jeg skulle have en øl, men det bliver nok en salat. Har du ondt i røven over det? Jeg har meget ondt i røven, ikke lige kun over det, men det har jeg.